og velkommen til endnu et afsnit af DDR derude, der i dag er blevet til Snaps, han er herinde. Det er den, fordi jeg har kapret en udsendelse for at snakke omkring formkundskab og artskundskab, og hvad det betyder for de ting, vi finder ude i naturen. Til det formål har jeg taget jer med herop i vores samlinger, nærmere bestemt det vi kalder billesamlingen, der på trods af navnet altså også indeholder rigtig meget andet end lige biller. Hernede bag mig har vi samlingen. Der er hylder fyldt med kasser, der er reoler fyldt med kasser, og det er altså nogle af dem, som vi skal kigge lidt nærmere på. Vi bevæger os ned igennem samlingen og prøver at kigge i nogle af de kasser, som vi har her ved siden af. Den første kasse, vi støder på, den er fuld af fluer. Der er store fluer, der er små fluer, der er stribede fluer, og der er fluer med stor firkantet bagkrop. Kigger vi i kassen nedenunder, så ser vi endnu flere fluer. De ligner godt nok bier og hvepse, men de har kun et par vinger, og det må jo gøre dem til fluer, på trods af, at de umiddelbart ligner noget andet. Længere nede igennem samlingen, helt nede for enden af gangen her, der finder vi vores biller. Og her har vi for eksempel en kasse, der er fuld af sorte biller. Der er store sorte biller, der er meget små sorte biller, og der er mellemstørrelses sorte biller. Og kassen ved siden af, den indeholder sørme også sorte biller. Og så kunne man godt tro, at det var rigeligt med sorte biller. Men den her kasse hernede, den indeholder altså en masse helt bitte små sorte biller. Og går vi over i reolsystemet herover og trækker en kasse ud, så ser vi altså, at den indeholder rigtig mange små sorte biller. Lad os prøve at kigge her. Små sorte biller og store sorte biller. Og hvorfor har jeg så taget jer herop for bare at tage kasse efter kasse ud, hvor det eneste jeg siger er, at det her det er fluer, eller det her det er små sorte biller. For hvis ikke man har nogen formkendskab, nogen artskendskab i forhold til det vi finder ude i naturen, så er det det eneste vi kan sige. Og da der findes 3000 arter af små sorte biller i Danmark, så kommer vi ikke særlig langt. Men med bare en smule formkendskab, så åbner der sig pludselig en masse forskellige naturhistorier omkring de dyr, vi støder på ude i naturen. Deres økologiske roller og hvad de bestiller ude i naturen, hvordan de passer ind i det store sammenhæng. Så med det i hånden prøver vi at gå ned igennem rækken igen og kigge på de samme kasser, vi lige har set på. Endnu en gang bevæger vi os ned igennem samlingen og finder her vores fluer fra før frem. Herover kan vi nu sige, at de stribede dyr, de stribede små bæster, der sidder herovre til højre, det er klæger. De stikker og suger blod, og når de stikker, så gør det nullernaller. De små fluer med firkantet bagkrop, der sad herovre, det er våbenfluer. Det hedder de, fordi mange af dem har et par bagudrettede pigge på brystet, som altså har givet dem deres navn, fordi de virker som om de er bevæbnede. Fluerne i kassen her nedenunder, der med deres sorte og gule farvetegninger mindede meget om bier og hvepse. Det er svigerfluerne. Og svigerfluerne, de efterligner altså bier og hvepse. Selvom de er helt ufarlige, så lader de som om de er en bi eller en hveps. Og hvis man ser tilpas farlig ud, så er der altså ikke mange dyr, der vil give sig i kast med at forsøge at spise en. Billerne vi havde heroppe, det her, det er løbebiller. Den store herover, det er vores største løbebille, læderløberen. Men som man kan se på deres udseende, så er de alle sammen relativt slanke, torpedoformede, strømlignede og ser ud som om de kunne løbe rigtig hurtigt. Det samme med dyrene herover. Deres udseende ser lige sådan ud. Det er altså også løbebiller. Og løbebiller er generelt rovdyr, der lever af at spise andre dyr, som for eksempel orme, larver eller andre insekter. De helt små biller, vi fandt hernede,
Og zoomer vi helt tæt på, kan vi se, at de faktisk ikke var helt sorte. De har faktisk røde dækvinger. Det er rovbillerne. Og som rovbillenavnet antyder, så er det altså også rovdyr, der lever af at spise andre dyr. Så allerede ved bare at sætte disse betegnelser på, har vi altså fået placeret dyrene som rovdyr i fødekæden. Herinde i reolsystemet havde vi de her biller. De jo opfylder en helt anden niche. Dem her til venstre, det er møggraverne. De graver rundt i lort. Og det her over, det er skarnbasser. Nærmere bestemt trehornet skarnbasse. Skarnbasserne gør det, at de graver gange ned under jorden, hvor de fragter lort ned. Her ligger de et æg. Ungen vil så klække og leve af lorten, men på samme tid vil lorten altså gøde den jord, der er omkring den. Og det er det, som formkundskab og artskundskab kan give os. Det kan give os muligheden for at sige noget mere om de dyr, vi møder ude i naturen. At den lille sorte bille altså ikke bare er en lille sort bille, nej, det er faktisk et rovdyr, der lever af at spise de andre dyr. At fluen med de sorte og gule farvetegninger er en svigerflue. Den kan ikke selv stikke, den er ikke selv farlig, men den efterligner de farligere bier og hvepse, og dermed så undgår den altså at blive spist af dens egne fjender. Så med en smule formkendskab og en smule artskendskab, så bliver turen ud i naturen noget mere spændende. Vi kan pludselig sige noget om, hvad det er for dyr, vi møder, hvilke sammenhænge de indgår i, og hvorfor de ser ud, som de gør.